høre, hvad du siger. Nej, for hvis du tror, du er noget, så er der noget, du har misforstået. Hvis I tror, I får noget, jeg har slidt og slæbt i årtier, jeg har knoklet, jeg har stået på, jeg har sparet, jeg har været fornuftig. Men hvad tror I kan få? Hvis I tror, I får noget, så er det noget, I har misforstået. Og hvis I håber på et arvebeløb, så kan I lige så godt gå hjem og sove sødt. Jeg har regnet, og jeg har beregnet, jeg har lagt sammen og trukket fra, jeg har festet, jeg har rejst jorden rundt, og nu er der bare ingen penge tilbage herva. Hvis I drømmer om en stor formue, så brug jeres egne penge og lad være med at tro, at I får nogen af mig. Jeg har doneret det hele til min kat, for den lå jo trofast i min hat, og hvis I synes, det lyder som en løgn, så kan I jo bare spørge min bankrådgiver. Han græder endnu af grin. Hvis I tror, I får noget, så er det noget, I har misforstået. Men hey, I fik da en sang inspireret af Sebastian.